synes, det er vigtigt at fortælle en historie. Vores egen historie. Selv de mindste folk i verden har der lavet spillefilm. Og det har Grønland ikke. Det er os, der er her nu, som skal lave film. Det kan vi sagtens. Det er stramt, og vi er travlt, men det skal nok gå. Hold da kæft. Okay, kom så! Stressen bygger sig op. Der er meget panik på. Lige så nemt, som vi troede. Hvis vi mister en dags optagelse, så mister vi i princippet hele filmen. Du vil synge og lukke på Græsatlo Nattes. Han må ikke tåle på Knattes. Jeg har også helt opfunget. Afbrud. Spil videre, spil videre. Ej, det var altså koldt, det vand der. Men det her er varmt tøj. Depression er en ond sygdom, som tager rigtig lang tid at komme over. Det er skidesvært, faktisk. Det synes jeg. Det har været en hård erkendelse, at jeg var nødt til at give slip på filmen. Så mine damer og herrer, så er klokken passeret i 13.00, og det betyder, at vi i studiet skal have besøg af stor crew fra filmen Numero, der har gallapremiere i morgen. Yeah. Lige nu er jeg i hvert fald bare afslappet og afvendingsfuldt over for publikum. Nanlig sang i blevet så tomt. Jeg får at vide, at der kommer 500 mennesker og skal se min præstation.